I den her video der skal vi se på, hvordan du som medarbejder kan give en kunde rabat på opgaven. I det her tilfælde der har jeg været ude og hænge 4 lamper op, og jeg har også allerede oprettet en postering på arbejdet. Så her der kan vi se, at kunden i alt skal betale 2.014 kroner, og under normale omstændigheder, så vil jeg bare trykke afslut opgave her, opkræve kunden og modtage betaling for opgaven. Men vi ved jo så også, at i den virkelige verden, så er det ikke altid, at kunder er lige villige til at betale det, som servicen rent faktisk koster. Og nogle gange, hvis kunden synes, at prisen er uretfærdig, så kan der måske være noget om det. I nogle tilfælde ikke, selvfølgelig også. Det er dit ansvar som medarbejder at vurdere, hvorvidt der er hold i det, kunden eventuelt skulle have af indvendinger mod prisen. Og hvis du synes, at det vil være retfærdigt at give kunden noget rabat på opgaven, så har du mulighed for at gøre det. Og her skal vi se på, hvordan. Så hvis kunden ønsker noget rabat, og du gerne vil give det på den her opgave her, så kan vi gå op til opgavens posteringer, og under hver postering, i det her tilfælde er der kun én, der kan vi trykke på den her knap her. Og det første, der vil åbne sig op, det er den her menu. Her har vi mulighed for at rette i posteringen, så hvis jeg trykker på den, og så kan jeg trykke på indholdsknappen. Herinde der kan jeg se mine timeregistreringer på posteringen, og hvis jeg ruller lidt ned, så kan jeg også se, hvilke tilvalg og materialer længere ned her. Hvis jeg ønsker at give kunden rabat, så kan jeg bruge de 2 knapper, der er hernede. Enten så kan jeg give kunden 10% rabat, eller 20% rabat. Så det gør jeg egentlig bare ved at trykke på knapperne. Ned i bunden af posteringen, der kan jeg se, hvad mit honorar for den her postering den vil være, så fremt jeg giver kunden noget rabat. Så jeg kan se, hvis jeg ønsker at give kunden 10% rabat, så vil jeg altså også selv blive trukket tilsvarende 10% i honorar for den her opgave her. Det samme med 20%, ikke? Så du vil altid som medarbejder blive trukket et tilsvarende procentbeløb for dit honorar, som det du også trækker fra i kundernes samlede pris. Det skal også siges her, at rabatten den gælder ikke på udlæg. Så hvis du har foretaget udlæg for i alt 92 kroner, så vil en eventuel 10% rabat ikke blive benyttet på de her 92 kroner. Hverken for kundens vedkommende eller for dig. Du vil altid få det fulde beløb tilbage for det. Så rabatten på en postering vil altid kun blive givet på de timer, du har registreret, og de tilvalg, du har registreret på posteringen. Lad os sige i det her tilfælde, at jeg vil give kunden 10% rabat. Jeg har allerede markeret den heroppe, så kan jeg trykke opdater postering. Så kan jeg se hernede, hvor meget der egentlig er blevet trukket fra i rabat på den her postering her, og der er blevet trukket 189,90 kroner fra i rabat. Du vil måske kunne huske, at der tidligere hen var en pris på lidt over 2.000 kroner, så den der hurtigt til hovedregning vil måske også synes, at det her tal her, det ser lidt forkert ud. 10% af et beløb over 2.000 bør jo også være over 200. Men igen, der bliver ikke givet rabat på udlæggende på opgaven, og det er derfor, at rabatsatsen her er lidt lavere, når den bliver kalkuleret. Godt. Så i det her tilfælde, der har vi givet kunden 10% rabat på posteringen, og nu er den egentlig klar til at blive opkrævet. Så hvis du trykker afslut opgave efterfølgende, så vil opgaven altså kun opkræve kunden for beløbet efter rabat.